For at komme i gang som bilulejer, skal du oprette en profil for din bil. Dette er din mulighed for at vise din bils bedste sider. Start med at tage billeder af høj kvalitet. Bilprofiler med gode billeder får flere bookinger. Vi anbefaler, at du tager op til 8 billeder fra forskellige vinkler, der viser bilen både indvendig og udvendig. Lav en beskrivelse af, hvad der er unikt ved din bil. Du kan også tilføje muligheden for, at lejere kan tilkøbe ekstraudstyr og levering. Sæt din udlejningspris og marker i kalenderen, hvornår din bil er ledig. Husk at tilføje information omkring parkering, så din lejer ved, hvor og hvordan din bil skal parkeres. Når du udlejer din bil privat på GoMore, tegnes der automatisk en udlejningsforsikring, der dækker din bil, når den er udlejet. GoMores udlejningsforsikring leveres af Tryg og indeholder fuld ansvars- og kaskoforsikring samt vejhjælp.